Hej, mit navn er Charlotte Bang, og jeg står her på Lynge Skole, hvor jeg i 74 startede min skolegang og var meget spændt. Og nu er jeg tilbage, og det føles helt vildt dejligt at stå her. Jeg har rigtig gode følelser. Og du kan sikkert også huske din første skoledag. Jeg stod her med min lille gule skoletaske med røde reflekser og uden fortænder. Og du kan garanteret også huske dengang du startede i skolen. Det er lidt sjovt, at jeg har så gode følelser ved at stå her, fordi jeg gik her i 8 år, og jeg havde det faktisk rigtig svært i den periode. Jeg blev drillet rigtig meget, jeg blev virkelig mobbet, og nogle gange blev jeg endda også banket, fik simpelthen bank. Men det viser jo bare, at vi er ikke vores fortid, og selvom noget har været svært på et tidspunkt i vores liv, så kan vi faktisk godt have gode følelser af at tænke tilbage på en tid. Og det kommer også lidt an på, hvad vi tænker på, fordi det var også her, jeg lærte at spille guitar, og det var her, jeg startede med at gå til folkedans. Og jeg var faktisk også rigtig god til at få venner og have rigtig gode venner, selvom at der så var nogle andre, der drillede mig. Jeg fik at vide af mine forældre, at de var misundelige på, at jeg havde langt hår, det har jeg så stadig, og at jeg havde hest, men dybest set blev jeg nok mobbet, fordi at jeg var lidt for sagt og ikke havde det særlig godt. Men mennesker kan gøre en kæmpe forskel for hinanden, og der var nogen, der gjorde en kæmpe forskel for, at det alligevel også på en måde var en god tid. Så det var en kontrasternes tid, og det har du nok også prøvet, at ting samme eksisterer. Når noget er rigtig godt, kan noget samtidig være rigtig dårligt. Og så kan vi jo vælge at lære det dårlige, og tage alt lærdommen med os, og så tænke på de gode oplevelser. Og jeg har rigtig mange gode oplevelser for det her sted også. Jeg håber, at du har en rigtig god dag, og ved, at uanset om du har det let eller svært lige nu, så er det midlertidigt. Alting forandrer sig hele tiden. Bare sørg for at lære det, der ikke er let, og nyd alt det, der er dejligt. Ha' det fantastisk. Hej!